Ja, jeg har så taget opgave D inden for koncentration, hvor man først skal beregne, hvor mange gram alkohol der er i en genstand. En normal genstand, som er defineret ved en øl. Og så derefter, ud fra det, beregne, hvor mange genstande alkohol der er i en normal vodka. Og jeg har så startet med at sige, at en øl, det er en standardøl, den er på 0,33 liter eller 330 milliliter. Og man siger, at der er 4,6% af alkohol i den her øl af de 330 ml, hvilket man så, hvis man tager og ganger 330 med 0,046, så får man altså hvor mange milliliter alkohol der er i, hvilket jeg får til 15,18 milliliter alkohol. Når man så har gjort det, så skal man så gå videre til at sige, okay, hvor meget vejer alkohol så egentlig? Og alkohol, det har, etanol vel at mærke, har en massefylde på 790 gram per liter, eller for at gøre det lidt nemmere i det her tilfælde, 0,79 gram per milliliter. Og når man så har regnet det ud, så kan man så gå videre til at sige, at vi har de her 0,79 gram per milliliter, og så ganger vi det med det antal milliliter, eller de milliliter, vi har af alkohol. Fordi at så har vi, hvor meget sådan en genstand han vejer. Der skal faktisk stå her, at det er lige med en genstand. Sådan der. Som så mange gram vejer en genstand, altså 11,9922. Yes. Fint nok. Når vi så har gjort det, bestemt hvor meget en genstand der vejer, så skal vi så gå videre til vores vodka. Og vi har så her en vodka af 0,75 liter, eller 750 ml. Og den antager vi så er på 40%. Og vi tager så de 40% ganger 750 med 0,4 for at finde de 40%, og får så 300 ml alkohol. Så tager vi så den samme ting, vi fandt ud af før, altså de 0,79 gram per milliliter, og ganger med de her 300 ml. Når det er gjort, så finder vi så, hvor mange gram alkohol der er i. Ikke hvor mange milliliter nu. Så nu har vi så mange gram alkohol, der er i en vodka. Og når vi så har gjort det, så kan vi så sige, hvor mange gram der var per en genstand, og dividerer vi så vores gram i en vodka med antal gram, der går på en genstand, får vi så altså, hvor mange genstande der er i en vodka. Ud fra de her antagelser, hvilket er lige med 19,7628 genstande per vodka på 0,75 liter og 40%. Ja, færdig. Det var Jakob Møller Bitfeldt.